til ham. True story en derovre, jeg taggede ham enten lige bæret eller så tæt på. True story en først sal ud til venstre. Vi skal... Godt være, vi skal væk herfra. Ja, vi har svært. Ja. Der var han. Og instant. Ja, det var ham, der drækker mig før. Okay. Så, og det var ham over i, der har han joined two-storyen igen der. Ja.